Jeg har ikke lukket et øje hele natten. Jeg så en huldre i nat. Lige så tydeligt. Det må ganske bestemt have været en huldre. Hun badede i søen. Splitter nøgen. Det gør de altid i Sverige. Jamen, så lå hun. Da hun så dem. Hun så aldeles ingenting. For hun var der slet ikke. Hvordan lå hun? Sådan. Nej, jeg vil ikke mere. Jeg vil ikke. Nej, jeg er en alvorligt arbejdende videnskabsmand.